Så er det blevet tid til endnu en dag sammen med Sydhavsøernes Kat SOS. Og jeg vil lige på forhånd advare om, at der kan komme stærke billeder i den her video, så hvis ikke du har lyst til at se det, så skal du scrolle videre. Dagen startede med, at jeg skulle mødes med Jeanette, hvor hun så hentede mig i Nykøbing, og vi kørte videre til den første sag. Vi havde fået en henvendelse aftenen inden omkring en killing, der skulle befinde sig herude i buskene på en befærdet vej. Vi gik rundt og kaldte og raslede med noget mad, men desværre så kom killingerne ikke frem, og vi måtte derfor køre videre. Herefter så skulle vi til vores lær, hvor vi skulle hente nogle forskellige ting til nogle sager, vi skulle ud på senere, blandt andet noget foder, som I ser her, og nogle håndklæder og lidt andre ting. Da vi kører bil, så får vi en opringning fra nogle håndværkere, som har passet på nogle katte, om at de er gået i fælden, og vi kører lynhurtigt derud for lige at tjekke til dem. Vi havde prøvet i ret lang tid på at få indfanget de her katte, så vi var enormt glade for, at det lykkes. De skal selvfølgelig ikke sidde i fælden længere end højst nødvendigt, så vi skynder os til dyrlæge, hvor de kan blive ordnet. De her katte har jeg også snakket om i min tidligere video, og de er blevet efterladt af deres ejer, som har flyttet fra dem. Men vi har fundet en super sød og rar mand, hvor de skal genudsættes hos. Da kattene var afleveret hos dyrlægen, så skulle vi selvfølgelig afsted igen. Og heldigvis så lå næste sag ikke mere end 5 minutters kørsel fra dyrlægen. Vi kommer ud til en super sød dame, som har brug for noget hjælp til at få ordnet nogle af de katte, som render ude hos hende. Hun har fodret på dem et stykke tid, men som man ved med fertile katte, så kommer der jo killinger, og det vil hun gerne undgå. Derfor skal vi have indfanget kattene derude og få dem ordnet ved dyrlægen, så de ikke kan få flere killinger. Vi gik lidt rundt med på grunden for lige at se kattene og fortælle dem op, så vi ved, hvor mange vi skal sende til dyrlæge. Og da vi havde gjort det, så skulle vi selvfølgelig videre. Hvor skal vi hen nu? Nu skal vi ud til vores kasserer, og så skal vi ud på en sag med nogle katte. Ja. Ja, vi griner jo altid lidt af det, fordi der er altid noget at lave med alle de katte, der er hernede. Og så skulle Jeanette selvfølgelig lige finde sine ting i bilen. Nice. Gus. Skide godt. Og så skulle vi ind til Dorte, hvor vi skulle ordne nogle små ting. Men vi har sjældent lov til at sidde stille ret længe, så vi skulle videre til den næste sag. Den næste sag handler om en kvinde, der har kontaktet os, fordi hun har utrolig mange katte i området. Og det er altså herfra, at dagen den begynder at eskalere for os. Derfor så kommer jeg lige med en advarsel om, at der kommer stærke billeder resten af videoen, og det kan være svært at se på. Desværre er vores arbejde med katten ikke kun søde, raske og små killinger, men også de syge og svage, og det her det giver et godt indblik på, hvad vi også kommer ud til. Resten af videoen kan måske for nogen være lidt kaotisk at følge med i, men vi var simpelthen ude i mange situationer, hvor det var svært at få dokumenteret det hele, så jeg håber, du vil se med alligevel. Lille skat. Skal vi tage dem med hjem nu i dag? Skal vi ikke tage dem med? Vi finder en pleje til dem. De kommer i pleje, hvis de er sunde og raske. Men de får også en chance selv, hvis de er syge. Ja. Ja. Lille skat. Jo, det gør vi. Vi skal nok tage dem. Ja. Ikke? Ja. Lille skat. Som man nok kan fornemme på de tidligere klip, så bliver vi mødt af en dame, der er meget, meget ked af det, fordi killingerne har det så skidt. Og fordi de har det så skidt, så beslutter vi faktisk at tage dem med, sådan, så de kan blive tilset hos en dyrlæge. Killingerne er fyldt med lopper og har rigtig dårlig mave og er enormt tynde. De er også virkelig afkræftet, og de er faktisk ikke tamme. Man gør ikke modstand, fordi de simpelthen har det så dårligt. Vi får en akuttid hos dyrlægen og skynder os afsted med killingerne. Inden vi kørte, gav vi lige killingen lidt mad og vand, og så kom den også lidt til kræfter. Da vi kom til dyrlægen, så var det egentlig bare at sidde og vente lidt. Der var lidt ventetid hos klinikken, da de havde mange patienter den dag. Vi tilbød den lidt vådmad, imens vi sad ved dyrlægen, og det ville den heldigvis gerne spise. Vi kommer ind til dyrlægen, og killingerne de bliver tjekket. På det her tidspunkt er særligt den her killing ledet en del op i forhold til, da vi fik hende. Og dyrlægen sørger for at tjekke hende rigtig grundigt igennem. Den anden killing skal selvfølgelig også tjekkes hos dyrlægen. Den er noget mere skræmt, men virker også til at være i en smule bedre stand end den anden. Dyrlægen var noget bekymret for killingerne, fordi de simpelthen var så tynde og havde det rigtig skidt. Vi stod også og snakkede lidt frem og tilbage, hvad der ville være bedst for dem. Men i samråd med dyrlægen besluttede vi at give dem en chance og se, om de kunne komme sig. Killingerne blev selvfølgelig også vejet hos dyrlægen, og de var alt for lidt i forhold til, hvad de burde.
Efter dyrlægebesøget skulle vi videre, for vores sag var slet ikke færdig. Halløj. Nå, vi har lige været ved dyrlægen med 2 meget skidte killinger, vi helt tilfældigt fik indleveret. Eller vi hentede. Vi har dem med nu, og nu er vi så på vej til en anden dyrlæge, hvor vi skal hente 3 katte, som er ordnet med det hele, som har fået nye hjem, som vi skal hjælpe vores plejere med at hente. Så fra den ene del til den anden del er vi på vej. Så har vi kæmpe læs i bilen. Der er 1, 2, 3 katte i kasserne, og så 2 mere herover. Så det er 5 katte, og så har vi 2 killinger heri. Så det er... Jamen, jeg er så træt, jeg ikke engang kan tælle. Men ja, nu skal vi videre til Maribo og mødes med Dorte. Nej, jeg kan ikke huske noget. Vi skal videre til Maribo for at mødes med Dorte, der lige skal køre 2 af kattene til deres nye hjem. Det er nogle genudsætningskatte, som skal flytte ud hos en meget, meget sød ramme. Så det bliver godt. Og ja, vi er pistrætte. Og her får vi så puttet kattene over i Dortes bil, så de endelig kan komme til deres nye hjem. Og så var det tid til, at vi skulle ud på en af vores andre sager, så vi kører afsted igen. Inden vi skulle ind til sagen, så holdt vi lige ind på en resteplads for lige at give killingerne lidt mere mad. Da killingerne havde fået mad i maven, kunne vi køre ud til sagen. Af flere årsager kunne vi ikke filme ude på den her sag, men de resterende videoer forklarer, hvad vi har lavet derude. Som I kan se på den her video, så er der en del killinger i de her transportkasser. Det var egentlig ikke meningen, at vi skulle have alle de her katte med, men fordi der var mange af dem, der ikke havde det så godt, blev vi simpelthen nødt til det. Og jeg nåede ikke lige at filme, fordi der lige skete en masse ting, men vi har fået... Jeg har prøvet at tælle. Men, og det jeg kunne tælle til, det er, at vi har fået omkring 16-17 killinger med for en sag, vi er i gang med. Og der er rigtig mange. Og det er lidt noget møg. Og lige nu så skal vi prøve at placere dem nogle steder. Det er godt nok mange killinger at placere, men det var nødvendigt. Det er en sag, vi har været i gang med et stykke tid og sådan noget. Hun har rigtig mange katte, og ja, det er sgu svært. Så vi tog dem med i dag, fordi der er nogle af dem, der ikke ser for godt ud og har det lidt skidt. Så ja, men altså igen, som vi plejer at sige, vi mangler plejere. Så skriv, ring, send en mail. Vi vil blive glade, hvis der er nogen, der har lyst til at hjælpe de små basser, fordi at hvor er vi presset for tiden. Det er godt nok hårdt. Som det sidste stop på dagen, der skulle vi lige ud til en plejer og aflevere de katte, der havde været til dyrlægen, inden vi kunne komme hjem af. Jeg kører herefter hjem til en af vores plejere med alle killingerne, hvor vi så mødes med Vicky, som er mentor, og lige får kigget på alle killingerne ordentligt. Og som I igen kan se her på videoen, så er der altså en del katte. Det er helt vanvittigt. Imens vi ventede på, at Vicky hun kom herned, gav vi lige kattene noget mad ind i transportkasserne, så de havde lidt mad i maven. Endelig kom Vicky, og så var det tid til at kigge på de forskellige killinger. De her klip kan godt være lidt hårde at se, fordi der er nogle af dem, der ikke har det super godt. Men det giver et godt eksempel på, hvad vi får ind på den her tid af året. Vi får inddelt kattene i 3 kategorier. Kategori 1 er de raske. Kategori 2 er dem, der er okay raske, men lidt tynde. Og kategori 3, det er dem, som er syge. Som man kan se på den her killing, så hører den under kategori 3. Den mangler pels flere steder på kroppen og har en enormt tyk mave. Så kunne det bare pæne ud, bortset fra, at det lidt ulækker, men... Ja, men den ser faktisk okay ud. Altså, de er jo lidt tynde alle sammen, ikke? Jo. Ja. Vi tjekker simpelthen alle killingerne igennem, og så putter vi dem i forskellige transportkasser i forhold til, hvilken kategori de hører til. Hej, Snorke. Hej med jer. Når du vil gerne snakke. Han ser egentlig fint Han ud. ser fint nok ud. Der bliver der ikke så meget. Ja, meget beskidt, men altså, det... Ja. Det er også med et bad. Lige lidt lort. Ja. Hej, Snorke. Hej. Men den er også rimelig hårløs. Ja. Lidt langhåret, men stadigvæk. Den har rigtig meget indbetydelse. Hello. Vil du snakke? Hej, skat.
Der er meget pæn, er den ikke det? Jo, det synes jeg. Den har et eller andet med øret. Men det kan godt være, fordi hvis der er andre, der har tykket den i øret. Mm. Det var godt nok en lille en, hva'? Ja, det var den, der var udskudt sammen med den grå. Ja. Den der. Skatte. Ja. Lille skat. Ja, du ryster også lidt. Efter det her nåede jeg desværre ikke at optage mere, da jeg simpelthen var så umådeligt træt. Men alle killingerne de blev placeret hos en plejer, og så bliver de tilset af en dyrlæge i morgen. Tusind tak, fordi du så med, og hvis du kunne have lyst til at donere en lille mønt, så står MobilePay-nummeret lige her.